Wow, baglæns spark, det må man ikke. Ja. Man må alt. Baglæns. Man må alt, bare den ikke. Den kan ikke blive uafgjort. Kan man aldrig med til noget. Og hvis der går 5 minutter. Har du ikke sagt en anden sådan på benene, når du skal sparke til? Nej, men dommeren skal med gul kort. Advarsel. Nej, ja. Stop nu. Efter en 1, 2, det er stærkt svært. Ja, det var bare noget først i din... Ej, finalen. Fordi man skal aldrig lægge sådan der på en skot, fordi så kan jeg køre mod det altså. næsten advarsel, så jeg sparker. De tager til. To grønne giver gul, og 2 gul. Kom så ind på banen. Ind på banen. Der er en advarsel. Stopper ude på banen. Stopper ude på banen. Afvis, lad nu være. Du skubber helt ude på banen. Der er ikke noget. Du står ude på banen, jo. Du står. Dommeren dømmer. Du står her og skubber. Det er også inde på banen. Kom op og skubber mig. Ja, hvis jeg kunne. Det jeg gør. Hvis jeg kunne spille. Op og så. Det kan jeg ikke. Nej. Men Anse, du skal også op og stå. Jeg sad inden der på det. Ja, så. Okay, kom så vi er i gang igen. Styr på den der. Det er der. De gør hårdt. Hvor kan man... Esben, du gør sådan der op i ansigtet. Det må man godt. Det er stærk brydning. Det er... Så skal du sparke. På et bestemt tidspunkt. Når dommeren siger, så må man gøre det. Jo.